Lejligheden ligger i en kælderetage. Lejligheden er opdelt i 4 rum. Det første er køkkenalrum. Det næste rum er stuen. Så er der et lille soveværelse. Og til sidst har vi badeværelset. Her er blandt andet en rigtig fin bruser, et toilet og en håndvask. Med lejligheden får du også lov til at vaske dit tøj i en vaskemaskine og tørre det i en tørretumbler. Denne film er lavet af HC fra Viby Høj Film.